Jeg holder en pause fra YouTube. Jeg tager orlov. Jeg holder en sommerferie, mig egentlig måske et mere passende år, det ved jeg ikke. I hvert fald lige et orlov. En lille pause fra at lave videoer her til YouTube. Dermed ikke sagt, at jeg stopper, fordi det gør jeg ikke. Men holder lige en pause, og så til efteråret, så vender jeg tilbage igen med nogle videoer. Men indtil da, så kan jeg gå ind og finde Macintosh-podcasten. Den vil stadigvæk være aktiv, og der vil stadigvæk komme nye episoder hver uge. Så det er derinde, I skal finde mig. Det er inde på Macintosh-podcast, der er link i beskrivelsen til den. Og ellers så håber jeg, at I kan bære over med og acceptere, at jeg holder den her lille pause fra YouTube indtil en gang i efteråret. Hvornår det bliver i efteråret, det ved jeg ikke endnu, men der er 3 måneder i efteråret, og det bliver en af de tre. Og det håber jeg er i orden med jer. Og det er ikke noget med, at jeg er træt af at lave YouTube. Det er slet ikke det. Det er mere sådan en personlig ting. Jeg har brug for at bruge min tid på at fokusere på noget helt andet lige nu. Så vi ses til efteråret her på YouTube. Vi høres ved i min podcast ugentligt. Og så håber jeg, I får en dejlig sommer. Tænk anderledes.